Hold da varme. Okay, jeg er recall nu, så kom ned og sat dragen. Jeg pusher midten op. Okay, jeg er hernede bottet, jeg gælder vision af mig. Nice, vi kan tage den drag så sikkert nu. Hun er nede under os, Kasper. Nå, fuck det. Hvorfor ikke engang assist? Fuck, man, du står lige. Jeg drag op. Victor er her. Jeg har ult. Jeg har ikke sendt mig lige. Jeg har ikke sauce nu. Nå, vi tager down stadigvæk. Han er midt nu. Jeg er klar med det. Ja, ja. Jeg er nødt til at gå, hvis der er. De ved, han ved, I er der. Der er ingen grund til at stå bag. Okay, nu. Nice kick. Nej, det var ikke så godt. Det var de fine. Vinkt. Pusser vi. Det har været mere safe, end I gjort der. Jamen, det er hvad der kan ske. Det finder. Pusser den her. Jeg kan ikke se Dorsus, han går med. Ja. Vi kan få tower, kan vi ikke? Og vi får noget på det. Jeg får godt skade på det. Ej, lad være med det. Det er ikke fair. Nok tager noget mere. Nautilus er med. Jeg er død. Vane med. Jeg kan ikke blive her. Jeg har ikke så meget nu. Jeg tror, han er alligevel død, Sander. Det er tydeligt jo. Ja, det er ikke nok. Det er mere spørg ind til her. Nu til at pushe, guys, fordi vi kan slet ikke håndtere det late game, hvis vi kommer der til ikke engang med 5 drager, tror jeg. Det er guld til min intensiv, jeg skal bede. Vores blød op. Ja. Så vi er nødt til at group op og få os nogle teamfights, vi kan vinde. Ja. Åh, Mikkel er helt alene. Tak. Der er en herovre. En autos er bagved. Jeg har bare gulvet, mand. Recaller han derinde, eller hvad? Nej. Drop the gold. Ja, det satte sig. Det ved man noget godt at lave. Oh, han dør. Nej, han gør ikke. Åh, han er simpelthen nok. Jo, se. Han var low nok, altså. Jeg tænkte, han var for meget lifestyle til at dø der.
Så skulle der være hans passe, der kom op, eller ville han ikke? Jamen, det er også det. Jeg så det proc lige efter mit ult, nemlig. Jeg pusher top, så I skal push midt. I væk er nedvejret op. Vi kan ikke se men vi har ikke tid til... Thresher under dig. Gå ind og midt. Der er to herop. Nautilus for os. De kommer ind, de kommer ind. Wait. Vi kan tage dem, vi kan tage dem. Nej, det kan vi ikke. Jo. Mile for os. Okay. Vang til Strav. 1-2. Og pink herinde. Vi er klar for at gå ham. Jeg har ikke ult, men vi kan godt. Nu! Vayne også. Tag Vayne! Ja, det var verdens bedste kick igen, det der. Det er okay. Jeg stod for tæt på, så... Okay, lad os få midttårnet nu. Jeg har ult om 6. Men go pick. Lad os look. Vi tager tårnet nu, lige nu. Vi tager tårnet. Ja, vi får styr for det. Mikkel. Bare fortsæt. Ja, okay. Bare fortsæt. Ja, jeg skal gå efter det der. Nej, jeg fik også ham. Det er ikke slemt. Nå. Væk! Dragon 20, drag 20. Jeg har ikke noget med ind. Jeg tror, hvis vi går hurtigt ned, kan vi nå det, inden de kommer med. Ah, Bane kommer også der, så det kan vi finde. Victor kommer først også. Kan vi tage deres blå måske, hvis den er? Det kan vi ikke, men vi kunne måske tage dragen hver... Nej, 4... 2... Vi kan ikke tage den drage sådan lige... Det altså, vi har masser af damage. Men i undertal er vi. Jo, det gør også. Jeg er på vej derned. Nu har vi Skottle i hvert fald. Har vi ikke nogen lantern eller? Jeg har ult... Der er mindre spot, der virkelig presser dem. Det tror jeg ikke, de lader gå. Vi kan gå ind, når Mikkel er her nu. Jeg er der ikke helt. Rammer ikke? Sæt dig. Vi skal bare blive og vente lidt til minkelsen rammer. Men på den anden side, de vil ikke gøre så meget. Jeg er først ude om 20 sekunder. Gør den 4. Ah, det er en ward her. Det er også det. Deres bot-tårn er under angreb nu. Ja. Jeg spørger det ikke på Nordtårn. Jeg kan prøve at få dem til at sætte det på mig. Bare vent med at gå, jeg smiter lidt blue. Nej, red, så prøv at jeg har 2 smites. Sand, der har intet mana. Nej, men min Q koster heller ikke ret meget, så jeg kan spamme den ret meget stadigvæk. Vi går. Jamen, problemet er også, vi har ikke noget, fordi jeg havde ikke noget mana til det. Jeg får lidt på Nexus Town. Og de kan ikke nå tilbage til... Jo, de kan nok... Jeg har nemlig om 17 sekunder, har jeg TP. Jeg har ikke så meget jeg kan ikke se. Let's deal, though! Oh! Undskyld, jeg kom til at jinx det. Blow up! Det skal sande dig her. Lad os presse botten alle sammen. Gå ind for wards. Jeg tror, det er Emil, der skal hen og push. Jeg er med ham dernede. Pas på med at gå for hårdt. Væk til ham, jeg flash. Ikke videre. Nok tørne omkring Baron. Han tager Skottle.
Vi har brug for Sander, før vi kan lave det her siege. Ja, men jeg skal have mana og liv. Trish, jeg har en. Jeg er på vej nu, dog. Ja. Har du mana den her gang? Ja. Jeg har blue også. Det havde jeg også sidst, men sidst manglede bare liv. I sidste fight nede ved dragen havde du ikke noget. Nej, mana. Nej, men der sidst, ja. Hvor jeg... Altså, ja. Min sidste recall. Ja, okay. Jeg har mange henne. Der er tre på ulver derinde. Jeg er næsten ude op igen. Vi er 100% i range nu. Poke, før vi fighter, eller hvad? Værsgo. Ja. Vent på minus, der kommer hen til dem, og så skal vi dive den, når det er. Men det er nok, Nocturne, han kan komme ned til os. Det er ret smart af dem. Værsgo, hooks. Nocturne går derned, så hvis vi venter nu, så går Minions op til deres Nexus-tårn. Ja, jeg er ikke sikker op endnu. Det var en anden, der havde. Jeg er nok langt op. Okay, så skal vi ind her i tårnen. Ja. Hvis vi kan få et pick på Wayne eller Victor, vil det være fint. Lad os prøve herop. Okay, væk, væk, væk. Hvor lang tid til dragen er 3 minutter? Jamen, vi kan ikke vinde på drager. Wayne går top. Der er man også løs. Skal vi prøve at pick dem? Ja, det synes jeg. Jeg kommer med derop. Hvor vi alle sammen skal derop. Ja. Men de går vel op for at tage top tower eller sådan. Ja. Ja, op nu også næsten. Hvem blev Wayne af? Der. Ja. Okay, vi tager op ind så. Fuck. Ja, jeg skal tilbage. Det var så let. De troede jeg virkelig ikke, at vi overlevede det der. Troede jeg fandme heller ikke. Åh, mand. Du er alene dernede, Kasper. Ja. Yep. Ah, fucking skuffel. Den er ikke det for hende. Jeg trash mig op til, han er oppe her. Jeg kommer til jer. Det er gået. Kom væk. Jeg er næsten derop. Vi... På turn. Ja. Jeg går. Oh my god. Nej vel. Kom væk, kom væk. Åh, det er shield. Ulækkert shield. Jeg så for lækkert at få Sonyas. Jeg ved ikke, om vi er ved at nå for late game. Jeg tror med det, fordi vi er tvunget til at teamfight lige nu. Jeg går på bøjende på sådan noget. Bange 40. 45. To top. Ja, vi skal ned omkring for at prøve at... Nej. Omid. Det er deres damage. Der er to top. Nok tjener for red. Red. Vane er her. Det er ikke mig, du kan pick hende. Har du fået lov til det, tror jeg. Nå, mig, nej, det kan jeg ikke. Down kommer.